Hej, jeg vil gerne læse et kapitel fra min nye roman Serafine. Det er et kapitel, hvor vi for første gang møder titelpersonen Serafine som barn, som 8-årig. 1999, København, Hamburg. Hun bider, slår, river og skriger. Afrodita er væk. Onklerne tvang hende til at holde lygten for dem, mens de gravede søsterens grav. Nu ligger Afrodita i den kolde jord, lige uden for deres værelse. Meliton holder hende fast, visker hendes ører, synger. Delite Kosovash, Campania i Pakis, Cicelonia, Bendelova. Sange, hun har hørt, fra hun blev født. Sange, der betyder tryghed, varme, kærlighed. Nu er det bare tomhed, rædsel og stanken af blod. Serafine skriger, Baba, mami, men ingen svarer. Alt er blevet ligegyldigt. Hun stiger frem for sig, lukker ned. Om aftenen den næste dag kører hun ind på Hamburg Hauptbahnhof. Meliton satte hende på toget 5 timer tidligere med en seddel om halsen. Hvad der stod på den, vidste hun ikke, men de voksne på toget nikkede, når de læste, og smilede til hende. En svedig togmand, der lugtede ud af munden, klappede hende der på hovedet. Meliton lovede, at der ville komme ind og hente hende, men hun aner ikke hvem eller hvordan han ser ud. Hun står alene i mørke på perronen med sin lille papkuffert i hånden, mens de andre passagerer forsvinder. Hvorfor kunne hun ikke blive hos onklerne? Hun forsøger at græde, men der er ikke flere tårer. Det er længe siden, de slap op. Nå, det er du. Det giver et spjæt i hende. Hånden slipper kufferten. Den lille krumrykkede mand med sixpence og uldfrakke bag hende tæller et mærkeligt albansk. Manden ser op og ned af hende, kaster et enkelt blik på sedlen om hendes hals, øver den af. Søl med din søster. Nå, kom så. Så vender han sig og begynder at sjoske ud på rognen. Ser ikke efter, om hun følger med. Det er blevet mørkt. Luften er kold og fugtig. Der står en glorie af lys med lamperne på perronen. Hun forestiller sig, at det er sommerfugle eller engle, men hun ved det godt. Der findes ingen engle. Der kommer ikke nogen, der redder hende. Hun har kun sig selv. Oppe på den brede vej, der løber over sporene, virvler trafikken forbi. Sixpencen drejer mod højre og ned ad en sidegade, åbner døren til en snusket lysebrun bil. Siderne lugter af løg og sved. Ind med dig, vi er langt endnu. Hun synker sammen indenfor, knuger kufferten i sine arme. Og mens lamperne passerer forbi udenfor, gør varmen indenfor hende døsig. Hovedet sejler, øjnene glipper over. Blod. Blod overalt. En mørk, klebret pøl går fra væg til væg. Løber fra gabende sår i Afroditas krop på sengen under danskeren. Afrodita, det gør ondt i halsen, når hun råber, men der kommer ikke en lyd fra. Søsterens tænder glinser i alt det røde i hendes mund. Røde og sorte blomster springer ud over de små bryster, siver ud i det snavsede sengetøj. Vinduet klapper mod rammen på rustne hængsler. Hun giver et lille skrig fra sig, halvt i søvne, sparker ud med benene. Rolig knægt, vi er der straks. Sixpencen ser ikke på hende, koncentrerer sig om kørslen. Bilen suser gennem natten, ryster faretone, hver gang de kører et hul i vejbelægningen. Gennem mørke gader under jernbroer og stillaser. Tomme industriområder. Der er ingen mennesker på gaden her. Gadelamperne er gået i stykker. Hvor kører du hen? Stemmen ryster. Hun skal tage sig sammen og spørge. Hjem, Anne, siger han ikke. Slap i. Da bilen standser, blev hun gennet ud, skubbet ind mellem 2 faldefærdige huse. Herinde, længst tilbage i den sidste baggård, ligger et lille skur. Det trykker sig skævt op i plankeværket ind mod bilkirkegården bagved. Et lys flakker i de små vinduer. En ældre kvinde tager imod, løfter hende op og holder hende tæt og længe ind til sig. Og et øjeblik tænker hun, at ja, det her kunne godt blive hjem. Men allerede næste morgen brister drømmen. Familiens sønner er vendt hjem sent om natten, stirrer med mistro, da hun rejser sig fra madrassen i hjørnet, plasker vand i hovedet fra vaskefadet. Efter morgenmaden, tomater, oliven, tyrkisk feta og brød, skal hun klædes på, og det er, da hun løber sin dukke op af kufferten, den første løsning falder.